til Kasper og Simons biologiundervisning om blodomløbet i menneskekroppen. Yes, jeg vil fokusere på det lille kredsløb. Det lille kredsløb består af hjertet, nogle vener og nogle arterier. Det starter med, at venerne de pumper blodet ind til hjertets højre forkammer, ned til højre hjertekammer, op til lungerne, hvor det så bliver iltet, og så ned til hjerterne ved hjælp af nogle arterier, og så ud i det store blodkredsløb. Ja. Og så vil jeg lige fortælle om, hvad der så sker, når det kommer ud i de store blodkredsløb. Som man kan se, så når det har været inde i lungerne, så er det altså de her blodceller, de er blevet iltet. Og så er det så, at det kommer herned i den her del af hjertet. Og det er også den, der er det stærkeste, fordi det er der, hvor det skal nå til alle musklerne og alle organer, det er hele målvidden. Og så kommer det så på den her store motorvej, og så kommer det ud til hovedet, til armene, til leveren, til nyren og benene, hele målvidden. Og så når det kommer igennem her, så har det altså også taget nogle næringsstoffer med, og det har også taget ilt med, og så kommer det lige på her, og så når den lige kommer forbi, så tager den også noget af det der affaldsstoffer med lige på vejen, og det kommer så herud i den her blå linje, som man kan se her, og det er så det, man kalder arterier. Vener, undskyld. Og det her så arterier, det var lige mig, der lige byldte det om. Og så kommer det ellers tilbage her, og så starter det stort set bare helt forfra igen. Så.